Hej, vi er DGS. Og med vi mener vi også dig. For DGS er de danske gymnasieelevers sammenslutning. Elevernes organisation, hvor enhver kan deltage og sige sin mening. Hvis du vil have indflydelse på din egen uddannelse, så bliv aktiv i DGS. Aktiv, tænker du måske. Ja, hvad er det lige præcis aktiv indebærer? Og hvad er det egentlig DGS laver? For at gøre det til at forstå, har vi delt det op i 3 områder. DGS på landsplan, DGS på din skole og DGS for dig. På landsplan blander vi os i regeringens politik og skaber bedre vilkår for dig og alle landets andre gymnasieelever. DGS kæmper også lokale kampe, når vores 9 regioner hver især prøver at forbedre de lokale forhold for gymnasie, HF og IB-elever. DGS har for eksempel kæmpet for uddannelsesstøtte til de studerende, og uden de første DGS'ers arbejde vil du måske slet ikke få din SU den dag i dag. På din skole hjælper DGS elevrådet og tager kampen op mod rektor og administration, hvis eleverne fratages indflydelse. DGS kræver et demokrati på skolerne, hvor eleverne har indflydelse på deres egen hverdag. DGS hjælper for eksempel i kampen mod forældede klasselokaler, dårlig undervisning og usle kantiner. I situationer, hvor du som enkeltstående elev er blevet uretfærdigt behandlet, er DGS din sikkerhedsline. Er du for eksempel blevet smidt ud af din skole, blevet nægtet sygeeksamen eller fået frataget din SU, er der hjælp at hente. Som enkeltelev er man nemt magtesløs, men med mere end 100.000 andre gymnasieelever i ryggen vejer argumentet tungt. Og ja, hvordan passer du så ind i DGS? Jo, du kan for eksempel være elevrådsaktiv og gøre en forskel på din skole som Ditte fra Varde Gymnasium. Bliv formand for DGS som Malene fra Herning Gymnasium. Demonstrere mod SU-nedskæringer som Ardan fra Ørestad Gymnasium. Få hjælp som Mina, der blev smidt ud af Frederiksberg HF. Starte i DGS og ende som NATO's generalsekretær som Anders fra Viborg Katedralskole. Eller noget helt andet. Der er uendelige muligheder hos DGS. Det er kun dig selv, der sætter grænsen. Vores uddannelse, vores kamp. Det hele starter på www.gymnasieelever.dk